Nej, i dag der skal vi lave et eller andet random. Og optryk her. Ja. Der. Vi skal bruge så ja. Og det behøver ikke at være en særlig stor skål, har jeg lige fundet ud af. Hvad for et produkt bruger du? Jeg bruger hvedemel. Bagerens hvedemel. Og man hælder bare sådan, you know, lidt i. Sådan der. Cirka sådan der. Okay. Og så tager man sin ægte citron. Og sin vanillemælk. Og det her det er vores mixtur, som vi skal bruge. Så man hælder bare sådan lidt af det her i. Og så, når man så har rørt lidt, så kan man jo se, om det har brug for mere. Jamen. Det her kommer til at give den meget, meget god smag. Og så... It's delicious. Så tager man sin yndlingstræske, og så blander man det. Det ligner måske ikke lige noget, som du rigtig gerne vil spise lige nu. Men senere. Så. Nu skal vi have lidt sukker, fordi lige nu så smager det bare ikke af noget. Jeg ved. Jeg tror, det var et teknisk problem. Sukkeret ved jeg ikke lige, hvor man finder henne. Hey! Så bare en lille smule sukker. Altså, som nu I kan se, så har jeg måske brug for lidt mere væske. Men bare roligt. Det kan man altid komme i, jo. Og hvis I nu selv laver det her derhjemme, så kan I godt se, at der er sukkerkorn i. Det skal I slet ikke tænke over. Det er godt for maven og tænderne. Host. Og gud, sukker alle steder. Never mind that. Okay. Kan I se denne dejlige substans? Måske ikke. Okay. Vi mangler lige en sidste ting. Et enkelt æg. Fordi at... Måske bagepulver. Og måske bare bagepulver. Bagepulver? I don't fucking know. What the fuck? Det er ikke det. Nu er der skraldespanden, tak. Oh. Okay, altid husk at være tænder efter æg, fordi det er kraftedeme ulækkert. Det var bjørn. Hvad? Kraftedeme. Undskyld. I'm sorry. Og så tørre sine hænder i det. Okay, så skal man bare mixe ægget godt og grundigt. Det ligner måske, det er ikke rigtigt, vi sidder sammen, men lov til røde. Dine pandekager. Honestly. It's supposed to. Okay, så det der er med den her, det er,
at man bager det ligesom pandekager, bortset fra, man bager det helt på én gang, og så skærer man det ud i stykker. Gør det broccoli, bro? Nej. Jeg synes, at det er meget fedt. Hvor? Ikke nu? Ja, det mener det var. Det er meget, ved du hvad? Er det ikke så? Nej. Okay, Okay, man hælder bare sådan lidt i ovnen. Okay. Bare sådan cirka så meget. Yes. Og så er vi færdige. Vær sikker på, at der ikke sidder noget i bunden. Og det gør der ikke her. Det vil. Hallo, human beings. Så skal vi have stegt det her. Og det skal vi så gøre med noget hjemmelavet kokossmør. Vent, så kan jeg se det. Vi lavede kokossmør, det ligner lidt en klam glas flask. Men det er det ikke, og vi skal bruge en stegepande. Ja, som vi skal stege denne pandekage i. De tager knive der. Og sætte den op. Tænde den. Hvordan man sådan gør det. Fuck. Sådan der. Skal vi tænde på den? Fuck. Sådan der. I don't know. Ja, sådan der. Sådan der. Og så kan vi så bare vente på, at den varmer. Og mens vi venter, kan vi jo lige fortælle en lille livshistorie. Det gider jeg ikke. Så. Actually, no, if you're gonna det klipper vi ud til det er, at vi venter med, at den bliver varm. Og den er ikke varm endnu, fordi at det er en skide glasplade. I don't know what to do now. Det er et glas vand. Nogle mennesker. Vi skal gøre det. Det kan holde den på, så kommer den fandme altså. Jeg skulle også lige tænde den til tosk. No. Jeg ved ikke, hvad vi kan lave imens. Kan vel lave en... What you gonna do? What you gonna do when you come? Hvis det er den, så kan vi jo blande en lille mini sauce. Og det er små skål. Hvad for nogle af dem? Små glasskål. Eller? Okay. Blander lige en lille sauce. Done. Hold kæft, jeg er ikke færdig. Den er ikke været åben før, så. Okay. Jeg tror, du skal bare skrue den hele af, skal du? Jeg tror, man skal prikke hul på den. Skal man? Eller nej, se hvor jeg er god. Fuck mit liv. Gå væk. Det er Lækkert chokosauce. Prøv at høre, jeg har dø i et hul. Hvad? Jeg har ikke sagt det. Hun bliver på kamera. Jeg troede, at det var lidt uskyldigt. Men I guess. Se hvordan fæle mindre mennesker. Og kig på Sofie. Tja. Ja. Så det er vi gider at proppe lågen på igen. Så kommer lige noget chokosauce. Sådan. Jeg tror ikke, jeg må ikke bruge så meget. Fuck det. Hvorfor fanden så du ikke toppen? Smager det godt? Ja, det smager chokolade. Jeg elsker det. Hvad har du så tænkt dig at komme i den? Jeg har tænkt mig at proppe noget vaniljesukker i det. Og så en af det. Det tror jeg er det. Og så skal vi vaniljesukker. Ja. I. Og en teskefuld. Hele teskefuld. Og det blander man så sammen. Rigtig lækkert. Selvfølgelig. Og
så bare fordi, at siden det er, at vi elsker frugt, eller slash bær, eller slash nødder, så tager vi de et par blåbær, og det bliver sådan 4 Friske blåbær. friske blåbær, og proppe ned i. Og lige smøre den rundt. Ja, I know. Det er til at proppe oven på pandekagen, så det bliver dejligt vægt. Nå, ja. Hvorfor? Girl. Nå. Og den sætter vi så lige over. Så jeg lige at stå, fordi jeg har ikke rigtig helt noget på den anden til. Vi sætter lige her væk igen. Og det her er En skide glasplade har fucking varmet panden, så you fucking happy. En skide glaspande har varmet panden op. Jeg synes, at det er fremskridt. Ja, nu Det er går ikke det hul. her, at Det er helt fucking hul. Snak ordentligt. Nej, ved dig! Så tager vi noget af det her kokossmør. Så er rigtig meget af det, fordi det står panden. Ad. Og det er hjemmelavet, så er ikke klart. Og skrald på det. Ja. Okay. Ja, det er det godt. Det er... Jeg Den er brændt på. Fuck. Nå. Ja. Og så hælder vi bare ellers start. Hele panden. Det er rigtigt, mennesker. Hashtag fokus. Hvordan vi får den af, det er et godt spørgsmål. Men... ja. Og den sidder jo rigtig godt at se med. Jeg synes lige, at jeg vil pakke det her kokossnask sammen. Ja. Jeg synes, den ser godt ud. Hvad skal man sige? Jeg tror nok, vi skal skrue sådan lidt ned på en eller anden måde, sådan så den kan nå at blive færdig. Ja, det tror jeg også. Vi skruer lige lidt ned, men skal til 2, 3. 3. Vi sætter ned til 3. Vi kan også sætte låg på, hvis der er bag i panden. Det synes jeg er en god idé. Jeg ved ikke, hvorfor låg der passer, men jeg tror, et af dem passer. Siger du ikke? Ja. Bare tag det største. Der. Ja. Jeg tænker det her. Og det passer på ingen måde. Nå, Ved du hvad? drop noget. Never mind then. Vi går bare videre til næste ting. Det ser fandme godt ud. Flyt dig. I'm sorry. I'm sorry. Flyt kameraet. Så fuck op. Vi skal have en skål, Ja. og så skal vi have noget. Vi skal have noget. Så det skal. Ja. Havregryn. Det er rigtigt. Vi skal have noget havregryn. Og hælder det i. Er det sådan noget groft havregryn, så det er rigtig godt. Det er fint her. Det er lige meget. Fint her. Det er lige meget. Finvalset. Flot. Og det her, det skal være fantastisk. Det er ikke cornflakes, by the way. Jeg glemte noget køleskabet. Nej, men det er ikke helt der noget, der gør sig til det ikke kan lukke ordentligt. Find ud af det. Vi finder ud af det. Og så synes jeg lige... Noget æblejuice. Noget æblejuice og noget remoulade, fordi den skal... Gider du godt dø? Remoulade smager fucking ikke godt. Sofie, hvad er det med dig, og du skal bare have folk til at dø. Folk dø selv. Den her er ikke åben. Jeg tror altså, der er en, der åbner det. Eller hvad? Så går vi bare ind til sød sinop. Det er der alligevel fucking ikke nogen, der spiser. Okay. Ja, ved du hvad, det er det samme som remoulade.
Det er det fuldstændig det samme. Fuck det. Nå, undskyld min sprog. Hey, undskyld. Og lidt æblejuice. Altså, Vi kan lige kigge til vores pandekage, så er den er stedet meget. Så sidst vi så den. Det ser jo fantastisk ud. så man kan se den hæve. Yes. Ja. Ja. Så kan vi tage lidt... Og hvad er det, du laver lige nu? Jeg tænker over, hvordan det er, vi skal sætte vores opskrift sammen. Og det... Så du laver sådan en lille side dish, eller hvad? Yes, Okay. det gør jeg i hvert fald. En lille sovs, kan man vel kalde det. Hvad for noget? En lille sovs, kan man vel kalde det. Okay. Jeg tjekker lige, hvad vi har. Jeg tænker noget rasp. Ja. Dejlig rasp, som I kan se. Dejlig rasp. Så kan vi lige tage bare lidt af. Sådan der. Selvkontrol. Ja, hashtag selvkontrol. Så... Okay. Og hvad er livet uden sprinkles? Ja. Der skal fandme være sprinkles i. Makes sense. Sådan. Og det er der ikke nogen, selvfølgelig. Det kan bare åbne. Det kan matche. Jeg tror bare, så længe vi ikke bruger dem alle sammen. Ja. Regnbue. Regnbue og Eller tivoli drømmer. Tivoli lige grønne. Over det hele. Yes. Yeah. Så er der også det. Der er hul i midten af vores kage. Hold kom herover. Kom. Amen. Ja, men det er meget godt. Okay. Jeg vil sige mig, den første bevis. Den tror ikke, den kan blive valgt. Det tror jeg heller ikke. Nej. Det er ligesom en meget stort spejlæg. Jeg så tænker lidt honning. Okay. Og noget... Ja. Det tænker jeg honning og noget peanut butter. Mm? Ja, peanut butter. Peanut butter jelly. En ske. Og så tror jeg snart, det skal mixes sammen, for det ikke dør. Godt. Sådan der. Lidt, gud, ser det godt ud. Jeg er lige ved at dø. Amen. Han mener bare absorberet alt det der fucking æblejuice. Shit. Jeg får sgu lidt mere. Sådan der. Så cirka så meget peanut butter. Cirka så. Yes. Det er lige her, fordi det er helt noget mere. Og hashtag det er fra Holland. Ja, det er godt. Yes. Sport. Ja, det kan jeg også lidt. Hold kæft. Okay. Kom ind. Lidt honning. Lidt honning. Og det er sådan cirka en knivspids fuld. Der skal mere. Jeg får mere. Cirka 2 knivske. What is this? What is this like? Okay, det kommer til at se rigtig, rigtig dårligt ud. Virkelig? Ja, ved du hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Tag den herover igen. Jeg rydder det bare op senere, du. Don't you worry. Don't you worry, child. I don't really know what to do. Så, ja. Herover. Lige hvad skal jeg? Altid. Det er altid vigtigt, hvad skal jeg? Kæft, den fucking hæver, den her. Okay. Sprinkles. Den anden side dufter det meget godt. Fedt. Ja, undskyld. Okay.